26. 10. Ja, du fik datoen rigtig den gang. Ja, ja. Jeg kan næsten huske den altid. Ja. Og hvor dukker op? Jamen, jeg har Asim til at styr på min kalender den dag. Ja. Det er godt. Hvad hedder det? Men jo. 180 gæster. Ja, cirka. Det er jo et lille et. Det er jo et lille arabisk bryllup, ja. Mm-hmm. Vi glæder os. Ja, meget. Meget, meget, meget. Og der er ved at være styr på det hele. Vi er kameramand, og vi har fotograf og limousine og DJ og brudebuketten er ved at blive bestilt. Det vigtigste af alt. Din kjole er færdig. Min kjole er færdig. Ja. Dit sæt er ikke færdigt endnu. Nej, det bliver lige om lidt. Ja. Ja. Det bliver et specielt bryllup med Toastmaster, og der er jo altså også nogle danske sådan inputs. Ja, traditioner. Ja, ja. Der bliver taler, og jeg tror, at der er nogle af vores danske venner, som har forberedt nogle ting. Mm, det tror jeg også. Man nok traditionelt vil gøre ved et dansk bryllup. Jeg kan godt forestille mig, at der er nogen, der kommer med en sang, for eksempel. Altså, hvor kunne det ikke lide forskel? Sådan en bryllupssang om nat og netto på at se den lille kattekilde. Prøv at synge den. Hvordan vil du tro, at det vil være? Ah, okay. Jamen, det kan man jo ikke. Nej, det kan man ikke. Nu er vi til bryllup hos nat og netto. Ja! Yeah.
siger ikke i mikrofonen. Vil du have fløjten? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بضيوفنا ونقول بقلوبنا قبل شفاهنا أهلا ثم أهلا. أنتم ضيوف عريسنا أنتم ضيوف عريسنا نضال وعروستنا نتاشيا. أعزائي حقلنا في أرضنا في حينا في غربتنا ووطننا. شكرا لمشاركتكم ومجيئكم أعزاء تملأ قلوبكم السعادة والفرح لفرحنا. أهلا وسهلا بكم جميعا أحبائي نضال ونتاشيا. ضيوفنا الكرام، اختار لنا المولى عز وجل أن تكون رحلة طفولتك يا نضال مبارك لكم. أسعدكم الله والحمد والشكر لك يا رب على رزقك وعطاك. ولا يسعني في هذه المناسبة إلا أن أشكر جميع المحاضرين. Hvad er det nu, det betyder? Skal vi ud og danse? Jeg ved det ikke. Tak. سألوني عليك سألوني كتير.
Thank you.
Først og fremmest så skal der lyde stor tak til dig, mor, for at holde den her fest for os. Tak for din tale. Det gør mig meget glad. Jeg ved, det er første gang, du har holdt en tale. Tak til min svigerfamilie for at have taget så godt imod mig og min familie. Jeg ved ikke, om det er sjældent, men det er i hvert fald fantastisk, at når to familier mødes, at de kan fungere så godt, som de gør. Og det er jeg utroligt taknemmelig over, og det gør bare det hele endnu bedre og endnu nemmere og endnu mere fantastisk. Inden jeg kommer til dig, Nat, sådan halvt, så har vi snakket om, at min far, han er her ikke med mig i dag. Døde for 13 år siden, og jeg ved, at han vil være så stolt. Og jeg ved, at han vil elske dig mindst lige så højt, som jeg gør det. For 13 år siden, der købte han et guldarmbånd, som gave til den pige, som skulle gå hen og blive min hustru. Jeg har altid vidst, at den fandtes i mig, men jeg har aldrig vidst, om der skulle blive plads til den. Jeg hviler i dag i mine rødder. Jeg hviler i vores religion, såvel som vores kultur. Noget, jeg aldrig rigtig har plads til før. Du gør mig til et bedre menneske på alle tænkte måder. Og jeg tror i virkeligheden, at det der ikke er færdighed, der starter. Nogle venner af de ikke spurgte mig engang, hvad jeg allermest glæder mig til at opleve med dig. Og jeg svarede, at sidde som 70-årig og spise morgenmad sammen med dig, og se tilbage på, hvad vi har oplevet sammen. Skønt, på denne dag med 160 af vores bedste venner, familier, lover jeg dig, at vi også spiser morgenmad sammen, når vi bliver gamle, og vi får kigget tilbage på vores liv og de ting, vi har skabt sammen. For så sandt, så mit hjerte banker, er du mit livs kærlighed, og jeg lever for os. Tre gange dansk hurra til vores danske brudpar her. De er begge født i Danmark. Næsten. Natasha og Nidu, eller Nidal. Natasha og Nidu. Længe leve. Hurra! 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 Det var så dejligt.
Vi skal lige tage et sted. Jeg glæder mig. Går jeg ud, det er jeg nok. Nej, okay, tak. Kom og besøg mig, mand. Okay, godt nok. مع السلامة. علي، مع السلامة عليك. السلام عليكم. Bedste ved Natasha, der altså, man kan ikke være i tvivl om, at jeg elsker alt ved Natasha, men det, jeg dør mest for, det er, når hun griner. Jeg elsker, når hun griner, og det gør hun meget, og det er fedt. Jeg tror, det er ikke fordi, altså, alle kvaliteter er gode, men det er ikke, hvem hun er i hendes hverdag, det er ikke, hvad hun laver til dagligt, og det er ikke, hvordan hun ser ud, eller jeg tror, det er, hvordan vi har det sammen. Altså, at det føles bare som om, at vi har kendt hinanden altid. Og det føles som om, at vi er ment for hinanden, at vi er skabt for hinanden. Altså, der er ikke nogen... Altså, det er bare, det er harmoni, og det er glæde. Og det er jo nok i virkeligheden kun hende, der kan forstå, hvad det er, jeg siger. Hvad jeg havde mest ved Natasha. Ja, det synes jeg da meget. Ja. Jamen... Den lille... Nej. Jamen, jeg tror det... Men det gør sig bare gældende i alle forhold, tror jeg. Eller mange forhold. Det er den der uendelige lyst til at få ret. Du ved, eller... Jeg synes, jeg siger undskyld meget. Det ved jeg ikke. Det er nok den, der sådan er det meste. Og den leder mig bare hver gang. Ikke? Jeg ved godt, nu kommer det. This is where it's going. Og det er selvom, det er uanset hvad. Det er om det er mig, der har påpeget noget. Du ved, det er noget, jeg er utilfreds med. Og det vil jeg ikke finde mig i. Og på en eller anden måde, ikke, så får hun drejet det om til at blive sur på mig over måden, jeg sagde det på. Og så er det mig, der ender med at sige undskyld. Ikke? Det er sådan... Men... Det har sin charme. Men hvis det er det mest irriterende, der er ved hende, så er det sgu nok meget godt alligevel. Hvor det stadie? Ja. Nej, jeg tror bare for os, der føles det... Altså, jeg tror, man skal prøve at være med os, når vi sidder i en bil selv, eller... Altså, det er så meget shit, der sker i den bil. Jamen, bare den humor, vi deler. Præcis. Altså, det... Bare det, vi kørte hertil i dag, altså... Vi skreg og grin, ikke? Altså... Jeg kunne ikke få vejret. Præcis. Du blev nødt til at åbne vinduet flere gange. Ja. Jeg gik i chok. Du skal lade være med at kilde. Ja. Kørte på motorvejen. Ja. Nidal kilder. Nej. Jeg kilder tilbage. Nej. Det var det, der skete. Og jeg gav dig et lille kys på hånden. Og du synes, det kildede. Ja, så kildede jeg dig på maven. Og det skal man lade være med, når jeg kører bil. Manden kører 120 km på motorvejen. Han slap rattet. Og gav mig en mavepuster. Det var et refleks.
kan ikke gøre for det. Og så kunne jeg jo ikke få været i de næste 10 minutter, og begyndte at græde. Ja, okay, rolig nu. Jeg grinede. Ja, ja. Ja, sig lige det med til at... Jeg gav mig en mavepuster, jeg begyndte at tude. Jeg kunne ikke få været. Natasha Alhariri, formand for Nydansk Ungdomsråd, underlægger sig hustruvold i sit nye islamiske ægteskab. Hun vil ikke acceptere det. Har du ikke flyttet nogle ting med herovre? Altså, du... Jeg synes, jeg har set noget. Ja, men nu har jeg det. That's bad acting right there. You're really not getting the job done. Nu er den der. Godt. Så roller vi. Ja. Wow, hvor er det svært at være skuespiller. Det er helt nemt, for du skal bare tage lidt til Lone. Men har vi noget? Hvad? Har vi noget her? Har du noget her? Altså, fordi bogen er jo ikke... Altså... Det er ekstra materiale. Nej, kom. Jamen, det lyder pisserigt. Nej, prøv lige at gå ind og kigge, om ikke du har den. Ej, det var overbevisende. Prøv lige at gå ind og kigge den. Prøv at, den kan jeg finde op i går, ikke? Du skal lige sige det, når du begynder jo. Nu. Den kasse, vi flyttede over i går, eller jeg løftede op, kan du ikke lide? Jeg synes, at der var noget der i, altså, som jeg har givet dig. Gå lige ind og kig. Nej. Jo, gå ind og kig. Ej, vent lige. Jeg tror sgu, jeg har den her. Wow, det var overbevisende. Ej, Nidal, det var godt. Nej. Det var sådan, jeg gjorde det før. Ja, det er sjovt. Var det totalt Bobby og Assi, men det var deres. Ej, seriøst, men jeg tror sgu, jeg har den her. Var det ikke den kasse, du flyttede med op i går? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg har den. I got it. Den røde pyssede. Den er så æske. Forfærdelig. Den ringen er meget, meget smuk. Ja. Den er jeg glad for. Det er godt, skat. Det er jeg glad for. Oh.